Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg håber, du har hørt om Supernova. Hvis du ikke har det, så Supernova, der har jeg lagt et link i beskrivelsen til, så du går ind og tjekker deres hjemmeside ud. Der er nomineringsrunde lige i øjeblikket. Yes. Så vi skal lige have nomineret, du kan stadigvæk nå det. Når du har gjort det, så kommer der en stemmerunde efterfølgende. Der synes jeg, du skal gå ind og smide dine stemmer på, hvem du synes, der skal vinde fra de forskellige kategorier. Men jeg vil simpelthen lige trække os over i PC'en og så lige få smidt vores stemmer. Hvis du ikke ved, hvordan man gør det, så vil jeg gerne vise dig, hvordan. Yes. Lad os komme afsted. Rul introen. Hej, hej og velkommen til min PC. Lad os gå ind og se, om vi kan finde nogen at stemme på. Fordi det bliver bare spændende. Uha. Det bliver så spændende. Det bliver rigtig spændende. Det er jeg lige bestemt. Og det gør vi simpelthen ved at søge Supernova. Jeg er så heldig at have dem til at ligge her. Men det er simpelthen /award.dk. Og herinde, så kommer man simpelthen lige herind til den her side her, hvor der står alle de vigtige ting, som du skal vide, før du stemmer. Tada! Lørdag den 23. oktober, der løber showet af stablen. Det er jo fedt. Det er jo fedt. Og du må kun stemme på folk, der har så antal abonnenter under 25.000. Så ved vi det. Det er vist de gyldne grundlæggende regler. Nominér. Ja, ja tak. Der er stadigvæk nogle dage at løbe på. No verdis. Hold øje med vores hjemmeside og her på Facebook. Med, hvornår stemmerunden starter. Yes, godt. Du skal bruge et link til kanalen. Nå ja, du skal gå ind og finde den kanal, du synes, du skal have nomineret. Der skal du tage deres kanal, eller den gældende video, som du mener fra den kanal. Yes. Du kan ikke bare skrive kanal eller video. Så du skal tage linket, sådan, så de bare kan gå ind og trykke på linket, så kan du komme direkte, så kommer de direkte ind på den, som du har nomineret. Så kan de hurtigt finde ud af information omkring den, du har nomineret. Smart nok. Et eller andet sted. I stedet for, hvis du har stavet det forkert, eller du har skrevet noget, slå fejl, stave fejl, whatever. Det er altid lige nemt. For eksempel, så har jeg fundet ud af, at der er mere end én Kevin Pedersen på fiskernettet. Du kan ikke bare skrive kanal eller video. Personer, du nominerer, må max have 25.000 abonnenter. Eller, som man siger på engelsk, subscribers. Men nu er vi i Danmark, så det hedder abonnenter. Abonnent. Worcester. Godt. Så udfylder jeg mit navn. Så skal man lige putte de to ting ind. Godt. Årets vlogger. Hvem skal det være? Jeg synes stadigvæk, Kevin Pedersen gør det godt. Det synes jeg faktisk. Altså, jeg har nogle forskellige felter her. Jeg tror, jeg vil lade stå tomme. Jeg har også nogle felter, jeg tror, jeg vil fylde. Og en af dem, det bliver Kevin Pedersen. Som årets vlogger. Ja. Det gør vi lige. Vi går heroppe i fanen her, så skriver vi YouTube. Jeg kan selvfølgelig også bare tage det der logo der. Så kommer vi ind på YouTube. Ind på YouTube, så skriver vi K-E-V-I-N-D. Kevin? Nej, det er ikke med D, Brian. Kevin Pedersen. Han er lige der. Boop-a-di-boop. Sådan der. Og der ser jeg, han går jøme og flagrer med poten, hva'? Den lille banditråd. Der kan du for eksempel se, hans nomineringer for i år. Det er spændende. Det er faktisk den sang, jeg vil nominere. Jeg synes, han har lavet en rigtig fed nummer. Rigtig fed video. Og det værste af det hele er, jeg har været med til at lave den. Så det er faktisk en form for collab. Jeg nominerer bare Kevin i det hele. Sådan. Jeg synes, Kevin han gør det godt. Jeg synes jeg faktisk, han gør. Han er blevet sindssygt god til at rap. Han har godt nok lagt meget nogle ting og sager til side, fordi han er fokus på rappen lige i øjeblikket. Men ved du hvad, jeg synes egentlig, det er okay. Det er jo så mig, der er der. Og det er sådan set en af de vlogs, jeg egentlig vil nominere. Eller vlog og vlog nominere, det ved jeg ikke. Ja. Men det er så fint. Det er så fint. Se, der er lige et par Kevin Pedersen også her.
Det er mig. 21 visninger for 10 timer siden. Det var ikke dårligt. Nå, det var ikke det, vi skulle. Vi skal lige finde... Vi tager simpelthen ind på Kevin Pedersens kanal her. Herinde, der tager vi simpelthen lige den her op. Menulinjen. Sådan. Kontrol. C. Så går vi herover, så siger vi Kontrol. V. Årets serie. Jeg kan godt lide grotten. Grotten gør det godt. Jeg synes faktisk, grotten de skal have en... Grotten de skal have en stemme. Ja, vi kan da gå ind på YouTube til at starte med. Sådan er... G-R-O-T-T-E-N. De hedder jo så ikke Grotten Podcast længere, men de har lavet noget, der hedder det. Og der iblandt har de lavet det, der hedder... Hvad har de lavet? De har lavet den, der hedder Terapi. Og jeg synes faktisk, de gør det godt. Jeg synes faktisk, de har nogle rigtig fede personligheder. De er rigtig søde mennesker, og de er... Ja, yeah, de er sådan set rigtig, rigtig fine at bruge sin tid på. De har haft nogle fede gæster inde. De er generelt bare gur. Det er bare gur drenge, der er her. Lad os se, hvad har vi? Jeg ved, de har et eller andet, der hedder Terapi et eller andet sted. Jeg skal bare se, om jeg kan finde den også. We are live and direct. Den er se. Og så lukker vi den lige der. Vi. Så er der nominering af årets gamer. Er det forkert af mig, hvis jeg siger Niels Bakke? Jeg ved det faktisk ikke. Men det er den eneste, jeg gamer ikke engang selv. Jeg ser ikke gaming. Jeg ser ikke gaming. Og Niels Bakke, han gør det altså godt, når han laver reviews, og når han selv sidder og spiller, og han streamer også en del, har jeg lagt mærke til, så ved du hvad, han får, altså Niels Bakke, han får den, altså det gør. Niels Bakke. Så tager vi bare den linje her, så siger vi shwup til, og så siger vi Ctrl C, og så siger vi Ctrl V, og så er den der årets collab. Skulle jeg være flag ved at sidde det? Der tror jeg faktisk, altså, det er jo ikke selve collabet. Nej, det er fordi, jeg sidder og tænker på, Holst, han har den her grillfest, og det er jo sådan set ikke en collab. Men det er det jo lidt alligevel, fordi der er en masse mennesker, der samarbejder. Der er nogen, der går hen og begynder at lave nogle andre videoer omkring noget, som for eksempel, der var gå i baglands imod mobning i år, og der var nogle andre ting og sager, så det er sådan lidt, Jeg tænker også en tanke, at jeg og Kevin Pedersen har lavet et collab i år på en rigtig fed musikvideo, der hedder Maja. Ved du hvad? Det gør vi simpelthen. Jeg er så ondskabsfuld, og så tager jeg den her. Den der, den får simpelthen lige kontrol. C. Så kan vi få sådan en, baglokal, vi kan sidde ved. Kontrol V. Så nominerer årets sang. Jamen, der vil jeg faktisk gerne... Lad os lige tage en kig på Rick Castro. Jeg synes også, han har en masse fede sange, men jeg synes også, Maja er en rigtig fed sang. Så det er sådan lidt... Jeg bakker Maja op ved hjælp af collab, tænker jeg. Ja. Lad os lige kigge lidt på, hvor mange abonnenter har Rick Castro. Hvor mange abonnenter har du over på din kanal, din lille buff? Han har kun 1000, så må han gerne. Ved du hvad, Ray, så nominerer jeg faktisk dig her til årets sang, for du lavede den fed. Og hvad var den hed? Den der, hvor ordene de fløj frem og tilbage, det var faktisk rigtig bladet lavet. Det er også et collab, han har lavet med en anden en der, tænker jeg næsten. Lad os lige prøve at gå ind og se, om vi kan finde den. Der er den, Ray Castro. Den der. Den er nemlig fed. Ham der, han er en skæg fyr. Hvad laver han herovre? Fik besøg af Jacob. Ja. Du kender Danny. Afstiftet jeg bekendtskab med ved Holsts fest. Ja, grillfest. Ja, fed fyr. Men jeg mener, han er TikToker. TikToker. Altså, hvis der er en, der kan spytte ord, så kan han edder. Spytte nogle ord, han kan Ray Castro. Ray, den får du, fordi jeg dækker Kevin ind på en anden måde. Så det synes jeg er okay. Men Kevin... Den er så god, den vi lavede sammen. Du lavede, jeg filmede. Jeg ved det godt.
Så det bliver årets sang. Har jeg lavet collab? Det gjorde med dig og mig, ikke? Tror jeg. Nu sidder jeg og snakker, som om du sidder ude på pladsen og bare ved lige, hvad jeg snakker om her. Nå, lad os lige stoppe ham her. Lammåsen der. Sådan. Ray, du er en lammås. Du skal være stille, når faktisk snakker. Sådan der. Tillykke med den, Ray. Håber du går til tops. Så har vi årets hummer. Udover mig selv, så er der ikke nogen, der har en sygt dårlig Uber, og der er ikke nogen, der rammer den, så derfor så synes jeg ikke, der er nogen, der... jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til den. Redigering. Årets redigering. Jeg ved faktisk ikke, hvem der har lavet den der på Ray's, men den er faktisk også rigtig godt lavet. Dværgrisen gjorde også noget godt med deres video over fra Holst. Ja, jeg har ikke tænkt over det. Jeg har bare sådan sat mig ned og taget en kategori af gangen, og så derfor så går det lidt langsomt. Det tager lige noget tid. Det må vi se, om vi kan speede lidt op ind i klipperakket. Nomineret til årets supernova. Det ved jeg faktisk godt, hvem det skal være. Årets supernova, det ved jeg faktisk godt, hvem det skal være. Det er, hvem jeg synes, det skal være. Husk lige det. Årets redigering, det bliver dværggrisene. Nu se, om vi kan finde dem. D-V-E. Det er jo dværggrise. Nej, det er ikke sådan. Nej, dværggrisene. D-V-E-R-G-G-R-I-S-E-N-E. Dværggrisene. Der var de. Jamen, hvad du er. De får lige noget støtte, du. Hallo! Netop for den video, der ligger der. Den er faktisk rigtig godt redigeret. Det synes jeg faktisk, den er. Brødstand inviterer os til en grillfest igen i år, så det er der, vi er på vej hen lige nu. Det er den, jeg nominerer dem for. Fordi den synes jeg faktisk, de har gjort det godt med. Lad os lige se, om vi ikke kan... Så vi kørt over Storebæltsbroen her for nylig. Det må så være den der, vi skal lige trykke til dem. De skal være stille, når far snakker. Sådan der, så tager vi den der kontrol. C, kontrol V. Årets video. Hvem har lavet årets video? Der er faktisk to, jeg må lave stå uåben, eller ugjort, noget der. Nå, det er der ikke noget at gøre noget med. Jeg ved, hvem jeg vil putte i den kategori, der er til slut dernede. Den har jeg faktisk glemt mig lidt til at lige komme ind og prikke lidt til. H-O-L-S-T, det er mig. Og hvorfor synes jeg, Holst, han skal på den hernede? Jo, det synes jeg, den simple årsag. Han er en dejlig fyr. Han er en kanon mand, og han gør noget for the community. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder lige nu på dansk. Hvad det hedder? Det kan jeg ikke huske. Men det er faktisk ham, jeg synes, der skal være årets YouTuber. Fordi jeg synes, han gør noget ekstraordinært. Netop lige præcis med at samle folk. Lave en festlig ting for os YouTuber, hvor vi bare skal stille op. Være til stede. Drikke en masse, hygge os helt vildt voldsomt. Og tage hjem igen. Og i den tid, vi er der, der kan man lave noget forskelligt på kryds og tværs og sådan noget. Og derfor så synes jeg, det er mega fedt. Jepper. Men det var sådan set det, jeg vil nominere. Så skal jeg selvfølgelig lige sige, at jeg ikke er en robot, men jeg skal også lige op og fylde min information ud heroppe, så det gør jeg lige. Jeg er ikke en robot. Sådan der. Og nominere. Da-da. Du har nu nomineret. Tak. For det, husk, at du kan købe en billet på Supernova Awards billetsalg. Sådan. Husk at holde øje med, hvornår stemmerunden starter på Facebook og YouTube og hjemmesiden. Så ved vi det. Yep. Ud af PC'en, over til kameraen. Det var simpelthen mig. Det var min valg. Det var mine nomineringer. Se du nu at komme ind, og så lave dine nomineringer. Og se nu at få gjort dig klar til stemmerunden. Den er lige rundt om hjørnet, det vil jeg næsten våge påstå. Og du har altså også muligheden for at huske at købe billetter, det skal du også lige huske. Tjek nu lige det hjemmeside-link ud hernede i beskrivelsen, ikke også? Så lige gå ind. Du kan deltage. Du kan nå at købe billetter, så længe lager haves. Ja! Så kom afsted. Det bliver i Svendborg. Jo, nede på Fyn. Sådan. Mit navn er Brian. Hold det flyvende. Og tak fordi du kiggede ind. Na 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 na. Hey goodbye. Na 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 na. Hey goodbye. Hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas min kanal. Velkommen til. Hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas min kanal. Velkommen til. Det er lige med at finde ud af, hvor tæt skal vi være på. Hvor tæt skal vi ikke være på. Na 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 na. Na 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 na.